Hold nu kæft, hvor jeg har flot her på Tåsinge. Og hvad der faktisk er endnu flottere, det må næsten være en bil, der har kørt 412.000 kilometer. Er det mange kilometer? Ja, det er det for de fleste biler, men kører man Toyota? Man kan stadig lugte, det er en bundmand, der har haft bilen. Alt er som det skal være på en gammel Land Cruiser. Der er blevet lavet vanger, der er blevet lavet inderskærm, skærmkanter. Der er blevet skiftet nogle styretøjsdele for at få den her bil her nysynet. Der er skiftet olie og filter, der er skiftet luftfilter, der er skiftet brændstoffilter, der er skiftet olie på alt, hvad der hedder differential og gearkasse. Det er en bil fra 1999 og kører stadigvæk nærmest som en ny. Toyota er bygget til at holde, og det kan man tydeligt mærke på sådan en bil her fra 99, der har kørt den her mængde kilometer. Altså vi rammer næsten 500.000 kilometer, og bilen den kører stadigvæk fantastisk. Hvad skal sådan en fantastisk bil her koste? Den skal koste 65.000 kroner, og den er altså nysyn. Den er klar til at få sat plader på, og simpelthen køre derud af. Vi har offret rigtig mange timer og penge på den bil her. Men jeg vil sige, at vi har givet den et nyt liv, og om det er ved en bunden, eller om det er en, der bare synes, det er sjovt at køre lidt fjulstræk ind i byen, så skal det prøves af. God fornøjelse.